Jesper Olsen, kan vi have den sidste mulighed? Åh, nej! Kun sådan noget genialt kan overliste Peter Silsen åbenbart. På et eller andet tidspunkt må jeg præsentere Danmarks nye storspiller. Når han kommer ud herfra, der har de ham, Jesper Olsen. Vi har set Peter Schilten i fantastiske redninger. Her siger han farvel til fire forsvarer plus Schilten.